Velkommen til. Ja, så blev det søndag. Hey. Så blev det søndag. Endnu en gang. Nej, vi var til bryllup i går, så det var lige sådan lidt presset, så vi ikke lige tid. Der var simpelthen ikke tid til det i går. Ja. Det hvad laves? jeg har arbejdet. Arbejde. Undervist. Passet børn. Taget den på rutinen. Jeg tror egentlig ikke, der er så meget nyt i den her uge. I hverdagen. De går bare som de går. Det går stærkt. Det er stærkt. 2 uger til min familie kommer ud. Det ved jeg vist det. Der har vi ferie. Ja. Det er dejligt. Hvad vi lavede fredags? Fik vi besøg af Signe Maria. Yep. Så var vi ude og spise fredag aften sammen med Axel og Nia, som også kom til Pompen. Hele organisationen undtagen Henrik og Lina og deres børn var samlet. Vi spiste på Jay's Diner. Fik en bacon cheeseburger. Vildt sager. Det er vist også det vildeste, der er sket. Ja. Ej, ja, vi så jo til bryllup i går. Fint. Det var dekadens. De kan danse, og de skal bare danse i flere år. Der må jeg nok sige, der må vi ikke nok bare kende sig nederlag. Efter 2 timer, ja, halv time, der kunne Mikkel ikke være med længere. Det er også klart, at de beder så meget skjort og lange bukser på, altså. Ja. Det er sådan, man er lige presset de første 20 minutter, når man kan begynde at se svedpletter, men når man så er svedt helt igennem, så er den skiftet helt farve, så er det lige meget. Ej, det er meget sjovt. De bruger sådan, hvad hedder det, Absala-dans. Ja. Altså det er jo med, altså, Den får bare ikke for let. det er jo fingerdans, ikke? Lige indtil der bliver Og så når teknomusikken kommer, så går det hjem nok. så lige meget med Absala-dansen, så er det bare ude. Det kan vi finde ud af. Så er det bare tryk. Så vi spiller fodbold i dag. Ja. Det har vi. Ja. Det var kanon. 2 timer. Og færdig. Ja. Så er det vel lidt en lorteaften. Vi er ikke gået til Call of Duty heller ikke, så jeg tror faktisk ikke, jeg ser andre grunde til, eller jeg tror faktisk ikke. Du vil gerne i seng. Ja, det er det. Det er rigtigt. Så sådan er livet nogle gange. Og jeg har holdt op med at spille Call of Duty, for jeg bliver for sur. Så nu er jeg bare FIFA. Vi håber, I har det godt derhjemme. Ja. Vi kan høre, at I har fået en masse sne. Ja. Det er vi ikke lige fra prale af hernede med 30-33 grader varme. Det skal I bare nyde. Det skal I nyde nu. Ja. Hold det for jer selv, Hold. så holder vi i grader. Hold, lad det være dagens ord. Vi ses. Ja.